Birgitte, du har inviteret til sådan et debatmøde i dag. Hvorfor har du det? Nu er vi faktisk en hel styregruppe, som har en hel backing group bag os, som står for den her invitation. Det har vi egentlig gjort på opfordring af Søren Elbæk, som sagde, at han gerne ville komme til debat i Stavning, hvis det var sådan, vi ville arrangere det. Og forud er det jo så gået, at Søren Elbæk har kritiseret tonen i Stavning, og han har kritiseret mig personligt, føler jeg, og hvor der har været sådan lidt krig på Facebook måske, og hvor så egentlig det hele handlede om, at det ville være godt at se hinanden i øjnene. Og så i forhold til Stavning, så synes jeg, at det er rigtig vigtigt, at vi er klar over, hvad der er på vej, og at vi hele tiden er opmærksom på de der enorme projekter, som kommer til at omringe vores sogn. Og samtidig, som I måske lader mærke til, så var der også mange fra andre landdistrikter. Og det skyldes jo så, at vi i landdistrikterne er begyndt at samarbejde. Fordi vi står med de samme udfordringer over for de her kæmpe, kæmpe store energianlæg, som projektmagerne ønsker at bruge vores landskaber til. Søren, hvorfor du sagt ja tak til at komme til sådan et møde her? Ja, noget af det er jo sådan set sandt, hvad Birgitte siger. Det var faktisk mig selv, der opfordrede til det. Og det gjorde jeg, fordi jeg synes, Facebook-debatten blev lidt mangelfuld, lad mig så sige det sådan. Det var på ingen måde personligt fra min side. Det er det aldrig, når jeg debatterer. Men det er klart, at jeg havde en skarp tone i et debatindlæg i Dagbladet. Måske trådte jeg også lidt ind i kugleregnen for at blande mig i debatten, fordi jeg faktisk mener, at det her projekt er vigtigt for Ringkøbing Skjern Kommune. Jeg anerkender fuldstændig bekymringen i Stavning og andre gode steder i Ringkøbing Skjern Kommune. Jeg anerkender fuldstændig, jeg kan sagtens forstå synspunkterne. Jeg kan sagtens forstå, eller jeg er sådan set enig i synspunkter, der går på, at solceller er grimme. Altså det er jeg sådan set enig i. Men min pointe er bare, at vi har jo rigtig meget i vores samfund, der er grimt. Altså ude i det åbne land, industri i det åbne land og omkring de større byer. Så jeg ser det her som en mulighed for Ringkøbing Skjern Kommune, en udviklingsmulighed for landdistrikterne, når landbruget er i den situation, det er i, og vi også har et hensyn til klimaet.